Kan du få fat i Inger? Jeg skal tale med hende. Ole siger, at vi må indstille os på at lave en officiel sag ud af det og kontakte de relevante myndigheder. Skal vi så ikke aflyse forældremødet i aften? Nej, det synes jeg ikke. Vi har pligt til at informere de andre forældre. Og Clara nu. Hun leger udenfor, så jeg. Hvor er Lukas? Han er på toilettet med nogle af drengene. Så må du være sød og gå ud og tage over. Jeg er kun medhjælper. Skat, vil du godt være så venlig? Jeg brækker mig, hvis jeg skal tørre. Det er jo komplet irrelevant i den her situation. Kom så afsted. Nu! Det er forfærdeligt. Jeg har aldrig været med. Vi skal snakke om Simone og det Norge, eller vi ikke. Det her mad igen over for timer. Det er ikke Kaptajnen! Nej, jeg gider ikke lugte det. Jeg har fået nok til for i dag. som en grød. Jolland, nu skal du ikke sidde dernede og sove. Skål! Bent! Adam! Kaptajnen! Kaptajnen! Kan du huske, at du røg rævgrav? Markus! Skal du bruge din far nu? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Godt. Har du fået det jagttøj? Ikke endnu. Jeg skal op til det sidste på i september. Det er fordi, du ved. Thorsten, han har snakket meget om dig. Han vil gerne snart se dig. Det må vi bare lige finde ud af. Hvad siger du? Hvis du skal tale med mig, så må du tale lidt højere. Er du med? Det må vi bare lige finde ud af, så. Skal vi lige hilse på hinanden? Appetitten, en der rykker i banditten. Habberlap. Nu skal vi have snapperlap. Hvad fanden laver I her? Theo, du kommer med mig hjem, og det er lige nu. Hvad siger du? Du skal ikke sidde derinde sammen med den mand. Jeg forstår overhovedet ikke, hvordan jeg kan komme ind her. Jeg forstår slet ikke, hvorfor han ikke er anholdt endnu. De holder julefrokost. Og det har vi gjort hver eneste år. Og I skal ikke komme og blande. Theo, din datter er blevet rørt mellem benene af den mand, der sidder derinde. Magnus. Tig stille. Han har haft sine hænder med et sted, hvor han bare overhovedet ikke skulle have sine hænder. Jeg siger til dig, du skal tie stille. Han har haft sine hænder med en lille glas. Hold nu din kæft!
Det er godt at se dig, Markus. Tak. Hvad fortæller du noget? Ved du, hvad der sker med sådan nogen som din far, når de kommer i fængsel? Der sker det. De bliver vækket sådan, du ved 7-8 om morgenen, du ved, ikke? Og så kommer vagterne og låser op. Og så kommer der nogle ordentlige brød, du ved, ikke? Kender dem til nogle ordentlige brød med tatoveringer over. Markus, jeg fortæller dig bare en historie, ikke? Så tager de til den lokumsbørste. Der er godt sylet ind, pis og lort. Så borer de den op i røven på. Så drejer de den rundt, kører den lidt ind og ud. Hvad vil du så, Markus? Så kan der betændelse i lortet. Det er noget rigtig lort. Og ved du, hvad man kalder det inde i fængsler? Det kalder man for en gulvvasker. Nå. Godt det var igen. Theo, hvad er det, du har gang i? Slap lige lidt op. Hvad så, Lukas? Hvad så, Theo? Sådan har vi det. Sådan har vi to det, Lukas. Er lille Lukas helt alene lige nu? Hvad med dreng? Jeg har det godt nok. Du har det godt nok. Okay. Theo, sæt dig ned. Kom så! Kom så, Lukas. Jeg har passet på dig hele dit liv. Ikke? Theo, sæt dig nu ned, ikke? Vi er jo bange for dig, altså. Smid mig ud. Smid mig ud! Smid mig ud! Har du husket det hele? Gummirøjser, oplader, engelskbog. Er du okay? Hallo? Hej Thorsten. Hej. Hej. Hvad så? Skal du ikke med ned til fedpød? Nej, jeg skal ind til min mor. Nå ja. Kommer du ikke med på lørdag? Det kan han ikke. Han kommer først tilbage om 2 uger. Men hils hende. Ses. Ja, men så smutter jeg også. Kommer du op og spiser i aften? Jamen, jeg ringer lige senere. Ses med os. Ja, mor. Hvad med jagttøj? 16. oktober. Sådan. 16. oktober, der bliver mus til mænd og mænd til mus. Den 16. oktober. Vi ses, bror. Ja, vi ses. Er du der? Ja. Godt. Hvad skal vi slæde? Kom, Fanny. Har du talt med mor? Nej, om hvad? Hvis jeg altid ringer, så sker der ikke en skid. Rolig nu. Jeg ved da ikke, hvad I har aftalt. Hvad skulle hun ringe om? Skulle jeg tage, om jeg kunne bo her? Jeg vil gerne bo her hos dig. Okay. Det skulle hun ringe og sige. Jeg skal lige forstå det. Altså, at du vil gerne flytte rigtig ind hos mig, og så op på de gamle værelser og alting. Ja.
Hold da kæft. Kom her. Hvad? Kom her. Jeg kan. Nej, det er det ikke. Nå, så må jeg jo lige ringe til mor. Jeg skal nok finde ud af. Det er smut. Brun! Brun! Jeg skal tale med dig, Brun! Hej! Brun! Bugten står derude! De er klar til jagt! Er med? De står derude! Ja, men vi skal ikke på jagt nu. Du skal gå hjem, og du skal ikke drikke mere. Giv mig den. Du skal ikke drikke mere. Hold nu op med det der. Lad nu være. Giv mig den. Jeg skal tale med dig. Jeg bliver nødt til at tale med dig. Du skal gå hjem nu til Ja. Ikke over det. Lad være med at tage den der, når jeg siger det. Jeg skal tale med dig, bror. Jeg står lige her. Kan du ikke stå det? Vi skal ikke tale nu. Du skal gå hjem nu, og du skal give mig den plads. Du skal ikke drikke mere. Nej. Kom. Ja. Vi tales ved. Gå nu hjem. Ja. Kom nu, du står. Giv mig en hånd. Giv mig en hånd. Ja. Lilson. Lilson. Theo, hold nu op.